mest kendte kinesiske symfonier, operaen Skyggestillet til Herreblomsten, er hovedrollen selveste kejseren af Kina, som skyldes hans legendariske kærlighed. Den magiske fortryllelse består ikke blot i den politiske umulighed i affæren, men også den tragiske kærlighedshistorie om dybe følelser og sorg og fortvivlelse. Lad os velkomme Image of China Art Troupe i Danmark med deres moderne Peking opera, koncert og dans, Eva Chow. Thank you.
liberale og kunstneriske klub vil endnu en gang optræde elegant og yndefuld dans, ligesom omgivet af blomster. Lad os byde dem velkommen med blomsterflyver langt, langt. Yuan Shenyang Junxu Tianjing
sang- og dansklubs sangerinde, fru Guan Shuzhi, med sang Velsigelse til Moderland. Thank you.
宵，今宵难忘。无论天涯与海角，我们共同祝福我们的祖国更加繁荣富强。让我们共同期待着中华民族伟大复兴的中国梦早日实现。告别今宵，今宵告别，无论新朋与故友，我们共同祝福我们的亲人们蛇年幸福安康。我们期待着明年春节与您再相见。Velsignelser til vores familier og kære i slangens år. På gensyn næste år.